Ja, altså det bedste her på teaterlivet, det er, at man bliver udfordret rigtig meget, og så får man sådan lov til at afprøve nogle grænser, og sådan får lov til at sådan skubbe sig selv ud over kanten, og så lærer man sig rigtig meget. Man får også rigtig meget tillid til hinanden, fordi vi laver nogle personlige ting og nogle meget udfordrende ting, og så fordi vi gør det sammen, og vi alle sammen gør det, så kommer sådan en speciel tillid med. Så er det rigtig sjovt. Der er næsten ikke en teaterteam, hvor man ikke griner. God humørbooster. På teaterlinjen, der overskrider vi nogle grænser sammen, og det betyder, at man bliver mindre generet. Så kan vi også bruge teater til sådan, også i undervisningen, det der med, at det bliver nemmere at række hånden op og turde sige noget også. Når man laver fremlæggelser, så føler man sig mindre generet, og det er nemmere sådan at komme ud over. På teaterlinjen, der leger vi rigtig meget, og vi har brugt rigtig meget tid på at selv lave vores egne scener, og selv lave vores egne replikker, og lave en masse små stykker for hinanden. Ja. Altså det kan være alt lige fra rundt på gulvet til replikøvning. Vi har også lavet et hørespil, som måske ikke var, hvad vi forventede af en teaterlinje, men det var sindssygt. Og i november, der havde vi en musical, som er noget, som hele skolen skal være med til, hvor teaterlinjen altså, havde en god del af de roller, som var med i musicalen. Ja. Vi havde det virkelig sjovt også op til, hvor det var, vi skulle være klar, og vi skulle se, altså vi skulle prøve at spille nogle små stykker inden. Ja. Som sådan en casting. Ja, det var virkelig sjovt. Ja. Og så har vi talt også en turné, hvor vi skal 2 dage rundt på skoler og efterskole også, hvor vi så sov på efterskolen. Det var virkelig, virkelig sjovt, og vi spillede det samme stykke igen og igen. Altså, det betyder utrolig meget sådan et fællesskab på teaterlinjen, fordi man bliver sådan rigtig trygge ved hinanden, og man åbner sig sådan op overfor hinanden. Altså, vi lærer også hinanden rigtig godt at kende, fordi vi ser hinanden på mange forskellige sider, når vi laver nogle af de her ting sammen. At gå på teaterlinjen, det er noget, som alle kan gøre. Det er ikke noget, der er faktisk ikke særlig mange krav. Kravene er, at du tør at udfolde dig, ja, og at man siger ja til en masse ting, når man, og altså, at man gider spille teater. Ja, og altså, man prøver at overskride nogle grænser og gøre noget, som man måske i starten ikke synes er mega fedt, men man elsker, eller man kommer til at elske det i hvert fald. Noget helt særligt ved teaterlinjen, det er nok det der med, at man kommer hinanden ved på sådan en helt speciel måde. Man overskrider nogle grænser sammen, og derfor så er det er sådan meget fælles, at man bliver sådan smidt ud i det. Ja, og på teaterlinjen, der kan det ikke blive for skørt. Altså, jo mere gas man giver den, jo bedre bliver det bare. Så er det også svært at gå fra teaterundervisning uden at have smilet mindst én gang.